Er du med på Shadow Priesten, eller vil du gå Druid? Det må noget med ham. Jeg kommer lige til at gå op sidste gang. Jeg er med på Shadow Priest. Fordi ellers giver vi bare Druid freecast. Jeg skal fandme ikke have flere freecast i hovedet med i... Du skal stealth selv, det har du gjort. Det har jeg gjort. Er du med på Shadow Priesten, eller vil du gå Druid? Ja. What? For en gang skyld, der flækkede vi på åbner, mate. Oh my god. What? Fuld stun, når du kommer ud af din ice block. Det er frostjør ham. Det var nok smart, hva'? Han har Mythic Gear. Må du hvad jeg siger til hans Mythic Gear? Sjov fuck up.